Godmorgen børn, værsgo og sæt jer ned. Så vil jeg lige fortælle, hvad der skal ske i dag. Ja, jeg er kommet ned af gardinerne. Fedt, tak skal I have. I dag, eller lige her nu, skal vi faktisk bare lige nå 3 ting. Jeg skal lige starte med at fortælle jer om noget, der hedder fortælleansigtet. Det her fortælleansigt, det skal vi bruge til den historie, vi skal lave bagefter. Vi skal læse historien, der hedder Kjole. Og når vi har læst den, så sætter Sara det ind i fortælleansigtet. For hun sætter historien ind i fortælleansigtet. Så det er det, vi skal lige nu. Jeg starter lige med at fortælle jer, hvad det her fortælleansigt, det ligesom handler om, eller går på. Som I kan se, kan I jo nok regne ud, hvorfor det hedder fortælleansigt. Det er fordi, at heroppe der har vi 2 øjne, der har vi en næse, og så har vi en glad mund. Heroppe i det første øje, der har vi noget, der hedder tid og sted. Tid og sted, det er for eksempel, hvilken tid det er fortalt i. Om det er fortalt i datid eller nutid, men også om det er fortalt i, om det er for lang tid siden, eller om det er, om det kunne være i dag, den var skrevet. Og det her det med stedet, det er så hvilket sted det er skrevet, om det er skrevet i, det kommer an på hvilket miljø det er for eksempel. Så har vi hovedpersonen, det giver i sig selv, hvem der udspiller den store rolle i historien. Så har vi problemet, det kan være hvilke udfordringer der bliver mødt, eller hvad der ligesom, det giver også sig selv, hvad problemet er. Og så hernede i munden, der har vi det her med hændelserne, hvor vi deler op, hvad der sker, og herover i den sidste finder vi ud af, hvad den ligesom slutter med. Og det er egentlig bare det, vi skal. Så nu vil jeg læse den her historie op, og I må gerne prøve at tænke lidt på, hvordan den kunne passe ind i de her mange forskellige. Men jeg vil læse op for jer. Og den hedder som sagt Kjole, og den er skrevet af Kenneth Bøgh Andersen. Der var engang en kjole, der havde hængt længe i det mørke skab og samlet støv og møl. Hver aften og hver nat drømte kjolen om at komme ud og danse igen. Ligesom dengang den havde været ny og moderne, og de sorte habitter havde bukket dybt for den. Til sidst blev drømmene og længslen for meget for den gamle kjole. En aften tog den mod til sig, børstede støvet og møllene af og gik ud i byen. Der var fyldt med liv, lys og latter, og der fandt kjolen den dejligste musik, og den dansede og svævede og dansede til skønne toner og følte sig atter ung, følte sig atter smukt, følte sig atter levende. Men nattens latter blev pludselig kold, og kjolens dans stoppede brat. Det var alle de nye, moderne kjoler, der lå af den gamle kjole og rystede hånligt på paljetterne, og den gamle kjole, der for en stund havde følt sig så ung og så smuk og så levende, blev så trist til mode, at den gik hjem og hængte sig i skabet. Ja. Så det, der sker nu, som er den sidste ting derovre, det er, at vi skal have sat det ind i fortælleansigtet. Og det har jeg Sara til lige at klare. Godt. Den første, vi skulle starte med, det var det første øje, der hed tid og sted. Der står, der var engang. Det vil sige, så er historien altså skrevet i datid. Så jeg skriver datid. Og så snakkede Ferdinand en lille smule om det her med, om det er noget, der kunne være sket for mange, mange år siden, eller noget, der godt kunne ske nu. Og det kunne egentlig godt være en ny historie. Det kunne godt være noget, som var sket nu. Og sted, jamen kjolen, den hænger blandt andet hjemme i skabet. Altså skriver jeg skabet her. Så er den ude og være ung igen, den er ude at danse og more sig og have det sjovt. Altså skriver jeg også, at den er ude i byen, kan vi godt skrive. Ude i byen. Og så kommer den faktisk hjem til skabet igen. Så kommer den hjem igen. Hovedpersonen, det kan vi næsten godt regne ud, hvem hovedpersonen er. Det er nemlig kjolen, så der skriver jeg kjolen. Problemet. Hvad er problemet i den her? Jo, problemet det kunne være, at kjolen rigtig gerne vil føle sig ung igen. Så vi kan skrive her, at kjolen vil være ung igen. Og også have det sjovt.
Men da kjolen så kommer ud faktisk og får sin drøm opfyldt om at være ung, og får danset hele natten, jamen så de andre kjoler, de griner af den her gamle kjole. Alle de her moderne kjoler med paljetter på tøjet, de griner af de andre, eller af den anden kjole, af den gamle kjole. Så det er faktisk også et problem. Så vi skriver her, at de nye, moderne kjoler griner og skriver af den gamle kjole. Ja. Så når vi ned til de her hændelser, og hændelserne det er sådan lidt det samme som handling. Og den her måde, man skriver hændelserne op på, det er sådan en lille smule ligesom en tidslinje. Så hvad sker der først? Hvad er den første hændelse? Jo, den første hændelse, det er, at kjolen hænger i skabet. Vi hører altså om den her kjole, der hænger i skabet og har hængt her i mange år. Det næste, vi så hører om, den næste hændelse, det er altså, at kjolen gerne vil være ung igen. Altså kjolen drømmer om at være ung igen. Ja. Og så sker der jo det her, at drømmen går i opfyldelse. Så vi skriver her, drømmen går i opfyldelse. Ja. Og kjolen er glad, og kjolen danser, og har det rigtig, rigtig sjovt. Men så sker der det her, som altså er problemet. En af problemerne, at de nye moderne kjoler, de griner af den gamle kjole. Så vi skriver, de unge, moderne kjoler griner. Hvor de griner her. Der er ikke så meget plads. Man kan altid lade dem større og skrive noget mere. Men de griner, og hvad sker der så? Jo, så sker der det, at den gamle kjole går hjem og hænger sig i skabet. Så jeg skriver her, den gamle kjole hænger sig i skabet. Og så har jeg faktisk udfyldt det her fortælleransigt med noget tid og sted, en hovedperson, et problem og nogle hændelser, altså handlingen. Og det samme skal I så prøve at gøre lige om lidt. Tak for i dag.